Mathias, i byggebranchen der bærer vi rundt på de her støvsuger, de er jo frygtelig tunge, især når det er hovedmærket, som vi skal bruge i byggebranchen. Ja. Du har en god løsning på det? Ja. Det er en støvsugerenhed, som man ikke skal bære op og ned af etagerne. Det er en støvsugerenhed, der kan placeres centralt i byggeriet, hvor man kan trække slanger rundt til diverse etager eller udtag, som man ønsker at støvsuge områderne har. Det fungerer på den måde, at det selvfølgelig er en H-mærket støvsuger, men at man slipper for det her med at skulle pakke den sammen og bære den op og ned af trapperne. Det er dumme løft, og det er mange kilo, man bærer rundt på. Så derfor fungerer det sådan, at man har de her klapventiler placerende på støvsugeren, som man åbner, og så sætter man sin støvsugerslange på, enten til rilleskæring eller til støvsugning af gangarealer. Og den fungerer på den måde jo, så man kan høre, at støvsugerenheden starter, i det man sætter sin støvsugerslange til. Og det gør det jo hurtigt, nemt og effektivt at kunne få støvsuget. Man ved, der altid er strøm på enheden, når man ikke selv fysisk er ned og trykker på startknappen på støvsugeren. Så er den også forsynet med en lungobag. Det er en 20 meter lang pose-sæk, som gør, at man binder en strips rundt om, så man ikke kan få de her støvpartikler op i hovedet, når man skifter. Man kender det fra, når man skifter poser i støvsuger, at man åbner støvsugeren, og så er der altså mulighed for, at partiklerne kan komme op i hovedet på dig. Det kan man ikke med det her system her, da det er inde i et lukket kredsløb, men man bibeholder de her støvpartikler. Hvis man nu er på en asbestsanering, eller på et projekt, hvor man har med farlige stoffer at gøre, hvordan håndterer man det med centralsug? Så sætter man den udenfor. Og enten så sætter man den udenfor og trækker en slange ind til de ønskede udtag, men det gør man, fordi man ikke ønsker at recirkulere den her luft, som kan indeholde asbest eller bly, de her farlige stoffer. Så derfor skal den placeres udenfor, så det kommer ud i det fri og ikke ind i et lukket kredsløb.